findes så utrolig mange forskellige perspektiver. Alle sammen skal de bruges for at komme igennem livet. I hjertet af Aarhus bor to unge mennesker. De hedder Clara og Jonas. Så er jeg hjemme igen. Hvordan har du det? Sløjt. Og de øver sig hver dag på at være voksne og kedelige i en verden fyldt med lidt for gode serier på Netflix, t-shirts med Ninja Turtles, og til tider, eller ret ofte, lidt for mange drinks i fredagsbaren. Vi vlogger. Vi vlogger. Følg med en hverdag fyldt med lektier, venner, parforhold og et forsøg på at navigere igennem ungdommens kaos. Alt sammen fra det vigtigste perspektiv af dem alle sammen, lavkageperspektiv. Godmorgen. Det er fredag morgen, og